Ja. Vi har ikke så meget mere. Vi har lidt kylling. Fuck! Æg. Okay. Nå. Ikke okay. Måske hjælper et bad. Nå, det gør det ikke. Fuck det der, det er altså bare spuk ud. Prøv at se. Det er faktisk rimelig fedt. Det er fedt til at jeg har. Der var noget, jeg har glemt. Fuck. 2 sekunder. Jeg er tilbage. Vi er tilbage lige om lidt. Så er vi tilbage på YouTube. Jeg får bare lige have lidt at spise. Så lige har lidt rugbrød. Nam. Rugbrød, det er faktisk ikke fedt nok. En gang der havde jeg lidt rugbrød. Jeg blev så nøgen, jeg engang var, kan man godt sige. Nå. Hvorhen var den så, den der... her er smeden. Vi har sgu nogle ovne. Jeg har lige en efter, jeg håber ikke, der var noget, der kører. Nå, men så har vi i hvert fald en smed. Fuck, man! Jeg glemte lige noget. Den tager vi senere. Fedt. Vent lige 2 sekunder. Vi holder lige en kort pause. Der er noget, jeg kalder. Vi ses. Så er vi tilbage. Det var bare lige nogle problemer. Det er fordi det var bare lige min mor, der spørger, hvad vi skulle have til aftensmad. Der er vist ikke fundet ud af nu. Okay, så hjem har varmet det her kylling. Så jeg finder hjem. Jeg så lige sådan noget Benny eller nej, undskyld, Conan Borders med Mikkel, han så og spillede noget Minecraft, og så fik jeg også spille Minecraft, og så lavede den her let's play. Det burde man nok til at kunne brænde kylden. Nej, jeg tror bare, det kun 2, det er nok. Sådan. Yes, paket. Jeg tror, jeg vil... Ja. Jeg går lige ud. Jeg tror, jeg burde ikke blokere døren mere. Lille far. La. Så døde ikke, lille far. Du går ikke ind i min! Øj! Goddammit. Jeg skal snart lave den jerndør for helvede. Okay, jeg vil sætte line 8, fordi så behøver jeg ikke bruge det hurtigt smed, og det er dejligt. Yes. Nå, så vil vi gå lidt på eventyr. Og du er herovre ved spawnet. Der er hullet. Let's go. Kul. Perfekt. Det lyd kunne jeg så godt lide. Vi må tilbage der til om lidt. Okay, jeg har torch. Okay. Jeg tør ikke lige gå derned lige nu, for jeg har hørt lige en dungeon-lyd. Den kunne jeg... de giver mig bare myrkryb som en dungeon-lyd. Vi tager lige det der jern, og... så tror jeg bare, vi løber tilbage. Fuck, jeg fik bare myrkryb. Jeg havde bare de dungeon-lyd, mand. Fuck, så har jeg gået i en goldstone. Piece of shit. Okay, nu skal det der ikke være nogen bande let's play. Det var sgu meget jern. Det var på daily. Så lad os gå. Vi har lidt faktor til huset.
Vi løber afsted. Jeg tænker på, at jeg vil gøre dem her, jeg tror lige så lidt ligesom kort som dem, hvor Kuldenbrøders laver. Så I løber ikke så lange episoder igen. Og det skal I ikke skille mod for. Nå ja, så måske skulle jeg tage og fortælle lidt, hvad jeg har lavet her. For oh my god, mand. Her for lidt siden, så var jeg bare nede på værelse. Jeg hørte ikke så meget som at så en film, og så også en sikker fra Vindesdal. Fuck, spooky. Men så sad jeg bare så musikken fra Vindesdal i 2 timer, og så tænkte jeg så, skal jeg så lidt YouTube. Så er jeg lige ved det, og så fik jeg lige lidt rugbrød, og så ikke så meget mere. Det er nok en god film, synes jeg. Jeg skal bruge en spil. Ja. Så har vi det til, vi har brug for. Jeg har en Emerald. Mit navn er Hero. Jeg har en creme maske på. Jeg har en armbukser på. Og vi ses YouTube.